Oh, hej folkens, velkommen til det hemmelige rum, det rum hvor alt vores webshop det sker inde på. Det er lagerrummet. Ej, hvor er det spændende var det et lager. Ej, fuck man, et lager. Fuck det er spændende, Robin. Hvorfor, hvorfor viser du os et lagerrum? Det skulle sgu da kedeligt. Det er fordi vi skal totalt ændre det her rum en lille bit. Total, totalt og totalt, jeg skal bare opdatere lidt af rummet. Det er fordi lige nu herinde, der er der nogle ting, der måske ikke er bygget nær så smart i forhold til, hvad det kunne være. Så vi har overvejet, at vi skal få skiftet noget af det her rum ud. Vi har nemlig lidt ting i lagerrummet her, der kunne være mega lækkert at få lavet om. Lige nu for eksempel med den her side her, er i hvert fald der, vi vil fokusere meget. Fordi lige nu, der er der to hylder, og det er sådan nogle ikke særligt brede hylder. Så man kan se, her ligger nogle af vores bøger med autografer. Uh. Øhm, og de bøger, de reoler her, er altså ikke særlig brede. Og de er heller ikke særlig super stabile, de her hylder her. De er ikke ret heavy. Øhm, og de har kun fire hylder, og det kunne være rigtig nice med noget mere hyldeplads. Hej skal du også lige vurdere hylderne? Ja, du skal. Du er lige, du er lager katten. Men øhm, de her hylder her, der kunne jo lidt af værd på jo. Men det kunne være mega lækkert at få stadig de hylder med nogle lidt større og nogle lidt kraftigere. Og det har vi nemlig herovre, der har vi vores plakater. Og de står på sådan en meget kraftigere hylde. Og øh, den hylde er langt bedre. Der er ikke her, så meget fleks der i den. Og den er noget bedre end den anden. Så ideen var faktisk lidt, at vi skal i dag have fjernet de her to hylder, og især den del herover. Det bor her er vores, øh, vi brugte den på et tidspunkt til at pakke med og sådan noget, og der står vores printer, og der står vores label printer. Men det er egentlig noget fint, fordi der er intet under den, og der er intet over den. Der er så meget plads her, der kunne være brugt til alt muligt, så derfor skal vi også i dag fjerne det her bord her, og øh, havde, i stedet for tager vi tre af dem her og får sat ind, det passer med at der er lige plads til tre, så det er det lækkert. Så har vi nemlig plads til at kunne lægge merchet lidt mere lækkert ind, især fordi vi kommer til at få nye varer meget snart. Øh, blandt andet skal vi jo lige have et sted at vi kan opbevare alle de trøjer, fordi vi har jo alt, øh, alle de her chili trøjer. Og øh, det, der er vi mange, så vi skal jo lige have et sted vi kan opbevare dem inden de inden lige bliver pakket. Øhm, og så samtidig med har vi også fået nogle nye plakater, vi har fået nogle chili plakater. Ja, se, du, du er helt famous er du, så vi har fået chili plakater også, og det er de samme æsker. Så øhm, der har vi også brug for flere, mere plads til at lægge plakaterne. i Og samtidig med får vi også nogle andre varer. Vi får krus, vi får, øhm, vi får faktisk også nogle andre ting, som I ikke har set endnu. Og øh, alle de ting, de kommer til at skulle stå på hylderne også, så der er ikke ret meget plads i de hylder der. Er. Så øh, det bliver rigtig lækkert at erstatte det. Og så har vi også det bord her i midten. Det vil vi også rigtig, rigtig gerne af med, for det bord, vi har her, det er lige præcis ikke højt nok. Så hvis jeg stå, stiller mig her, så hvis jeg sådan bare, jeg skal ligesom, hvis jeg rejser mig helt op, så kan jeg ikke bare lige nå bordet. Og det er ikke særlig praktisk. Det skal gerne, bordet skal gerne være sådan, så det passer med, at du ikke skal dukke Og det skal jeg lige nu. Så derfor det her bord her kunne også være fedt at få erstattet med to arbejdsbord i stedet for, så vi rigtig får masser af arbejdsplads. Det er i hvert fald det, der var ideen. Og så herover har vi også en del lager, men, men det, det, er heldigvis ikke rigtig, det, det er ikke et problem derovre. Det er mest herover, at det er meget ueffektivt, og det kan godt kunne blive bedre. Så vi skal fjerne det bord der. Det bord skal væk. Og alle de her hylder her, de skal væk. Og så skal vi have samlet tre nye hylder. Det kommer til at tage lidt tid. Men det bliver nice. Så der er der i hvert fald sket en del herinde, som vi nok kan se. Nu er der kun én hylde, der står herinde, fordi der står mange ting på den. Det er mere besværligt at begynde at flytte det ned på jorden, end det er bare at lave nogle med hylderne først. Så vi har fået brugerne væk. De begge to, de er gone. De var begge to lidt i vejen, og de, de var meget, hvad kan man sige, vakkelvogn, og ikke særlig praktiske. Så dem har vi skabt os af med. Vi har købt to nye nice boer i stedet for. Men det første, der skal ske, det er, at jeg skal have lavet de her hylder her, så de kan blive stillet op. Og vi kan gå i gang med for at få, øh, få, printeren til at stå over det. Og så tror jeg, vi kan gøre lidt mere lækkert sådan noget, som for eksempel den her strømpesyning her. Det er strømpesyningen til vores øh, labelprinter. Og her var ideen lidt, at for eksempel den kunne komme op, hvis man kan komme op og sidde ind i den her rille her. Det kan den faktisk. Så kunne den være dejligt gemt væk. Så det skal nok blive nice, så nu er det fuld gang med at gøre det. Og hvad er, hvad er så chili? Så du hygger dig herinde? Ja. Yeah. man Men er lidt træt, men sidder og nyder det dejlige vejr? Yeah. Hold da op, man glemmer helt, hvor hårdt det egentlig er at sætte sådan noget som det her op egentlig. Altså, det, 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 er ikke fordi, det er super anstrengende, men de, der er mange ting, der skal på. Og øh, de her tabs her, de skal ende med, at den ene går ind her, og så skal den ind igen. Og hvis den ryger ud, så er det meget besværligt og sådan noget. Men det, det lykkedes rigt, rigtig, rigtig fint her det sidste Jeg tror, at jeg har fundet ud af en lidt bedre teknik, end jeg plejer. Så her, det er den der, hvor printeren skal stå. Det er den her lille fine, dejlige laserprinter, vi har. Og jeg er lidt, lidt glad for måden, jeg har fået lagt ledningerne i det her. Fordi vi skal bruge laserprinteren. Og vi skal også bruge vores labelprinter. Som er den her Zebra printer her. Så ideen er, at den står herover, fordi så kan du spytte det ned. Det er fordi, der også passer også fint med højden, og så kan jeg opbevare ekstra ruller til den og sådan noget her. Så kommer printeren til at stå der. Og så alle ledningerne, prøv lige at se her. De kører alt sammen her. Der er de små huller der. Så kører de ned igennem hele vejen. Og så hernede, der tager jeg lige en stikdåse og korter den af. Altså med andre ord, at ledningen her skal ikke være så lang. Så jeg skærer ledningen over og får lavet en meget, meget kortere ledning. Så der går en ledning herfra. Og så lige whoop, ned i der. Og så sætter jeg den fast med dobbeltsidet tape under. Og øh, så vil alle de her strømkabler og alt det her, og USB til, øh, til, Zebra'en, den vil også ligge hernede. Og grund til, at der er en USB, det er fordi, jeg har ikke... jeg har været lidt cheap, fordi den der, den er der Zebra heroppe... Prøv at se det her. Ja, det er old school, så det vil noget. Den er en parallelport, det der. Og en serialport, og så er det USB. Det er det nyeste, den her har. Det er en lille bit smule lame, at du køber sådan en her til, jeg tror der er sådan 2.500 kroner for sådan en her. Og så har den ikke engang en wifi eller noget som helst. Hvis du vil have modellen med wifi, så kostede det næsten 5.000 kroner. Kostede 4.500 eller sådan noget. Det er super mange penge. Så derfor har jeg bare en Raspberry Pi liggende. Og den her Raspberry Pi her, den er forbundet gennem wifi. Og den tager bare og sætter det ind i. Og så gennem det, der hedder cups, der deler den bare printeren og det virker perfekt. Så den kommer også til at ligge dernede i bunden nu. Så det hele kommer til at blive sådan rigtig dejligt, pænt og... Ja, ikke rodet, ligesom det var før. Uh, det er godt. Så er der bare tre og to mere, der skal laves. Vi er blevet færdige med rummet herinde, og der er sket lidt mere siden da, fordi vi har jo været i gang med at sende vores nye chili merch ud. Og øh, vi har, som nok kan se, en del i tilbage nu, og det er fordi, at vi mangler vores shorts, og vi mangler gymnastikposerne endnu, men de er på vej, og vi får dem sandsynligvis faktisk i dag. Øh, så derfor er der mange, der ikke lige sendt nu. Og ved du hvad, vi kan allerede se nu, hvor lækkert meget mere plads, der er herinde. Prøv at se, hvor mega meget, der kan fyldes op på hylderne. Det er så meget lækre herinde med de nye hylder, og der har virkelig gjort en forskel. Det har været så dejligt herinde, især bare fordi, nu er der faktisk plads til sådan noget det her. det her. Det havde ligget på gulvet før, hvis det var, og det er jo ikke ideelt, ellers så er det ligget på det der bord, der lå i midten. Og det, men det er jo ikke særlig praktisk, så øh, det er virkelig lækkert, og det er blevet rigtig nice. Det eneste, jeg ville ønske, det var, at jeg havde købt nogle lidt dyrere øh, hylder. Nogle, der havde haft et lidt bedre samlesystem, fordi det har taget enormt lang tid for mig at samle de hylder der. Det har det tog mig nok næsten 4-5 timer at samle de hylder, fordi de er, det er jo det, det her med, at de skal lige præcis den del af skal forbinde. Den skal igennem, og så skal den ned i, og det har det med at ryge ud. Det er pisbesværligt. Men anyway, de står der nu, og de er nice. Men det havde nu været nice, altså det, de her, hvor de bare de der øh, små huller, der hvor man bare ned i. Det er de nye arbejdsbord, vi har købt. De er rigtig, rigtig dejlige, og det endnu mere dejlige er, at den er faktisk ja, yeah, sådan en høj, der passer med, at jeg står op her, og så er den fin. Så de er mega lækre, vi allerede har brugt dem til at sende på. Det har været så dejligt, og der har virkelig hjulpet. Og det dejlige er, at det er to borde, så vi har et derovre, som der står, og det er sådan rigtig klar til at kunne ordne plakater. Og så har vi det her der står i midten, der er også, ja, mere til generelle ting. Så det passer med, at når mig samme står og pakker herinde nu, før der stod vi rimelig tit og, hvad kan man sige, sådan kæmpede om det samme bord, og nu har vi hver vores bord at stå og arbejde på. Det er så meget mere nemmere. Vi har også fået plads til de nye øh, chili-plakater, som der kommer på shoppen rigtig, rigtig snart. Vi, vi sender dem på, når vi er færdige med alt det chili merch, der er lige nu. Fordi vi tænker lidt, at nu, nu må vi lige være færdige med det her, inden vi tager alle mulige andre ordre ind. Men hey, så har I fået et lille sneak peek, at vi har chili. Der har vi også den, hvor, hun, hvor vi rider på chili. Så øh, vi har begge to af dem som plakater og også bagefter. Og der har været rigtig lækkert med det her, også med, med øh, label og med det her. Det har fungeret skide godt, og damn, ja det, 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 er sådan noget, man, man er glad for, at man har fået lavet, og det har virkelig gjort en forskel herinde. Man kan godt se, der står så også lige en, en ja, det en er de gamle, står herinde i nu, og det er fordi, jeg ja, vi har så fyldt den op med, uh, med alle trøjerne, som der er t-shirten, som også mange har Så vi har lidt, der mange har blevet sendt endnu, men det går i fuld gang, og det det skulle blive godt herinde. Så jeg håber, I synes, det var sjovt at se den her video her, om, hvor jeg egentlig bare har lavet en lille vlog om, at jeg går rundt og laver det herinde. Det er sådan noget her, jeg normalt glemmer at optage, men jeg synes altid, at, tænker, at det, er, det er, ret hyggeligt at sidde og se på i sidste ende. Og det er jo også det, man i sidste ende laver, jo, man så og viser, hvad man laver. Ikke? Så øhm, hvis I synes, noget indhold her det er hyggeligt at se mig bare ordne ting, jamen, så må I da rigtig, rigtig rigt gerne lægge en kommentar og et like. Så husker jeg, at næste gang, jeg ordner et eller andet stort, at ja, så skal jeg da selvfølgelig optage det. Jeg skal da ikke lade være med at gøre det. Det vil da være dumt, at jeg ikke optog det. Så ved I, hvad jeg bare vil sige nu. Jeg vil sige super mange tak for det vej, som er med derude, folkens. Håber også, at alle jer, der har købt Chilimerge, er jer til at, at modtage det. Vi er i fuld gang med at få sendt det hele. Vi har sådan 12 poser stående, som de kommer og henter her i dag. Så øhm, der er tryk på. Vi vil i hvert fald til mange tak for at I med derude. Og ja, se jer.